Og så fik vi pakket os ting ned til 2 kufferter, og må efterlade 1 kuffert tom, fordi Hertz de lavede en fejl. Så der er ikke plads i bilen til 2 kufferter. Og hvorfor var der så ikke det? Ja. Se lige hvad der sidder der. Og jeg snakker om 2 udstødningsrør og 1 udstødningsrør, men nu har vi fået 4. Nyd lyden. Yes. Er der nogen, der skal nyde det nu? Yes. Hehehehe.